Den historiske lodge Kirkmans Camp er indbegrebet af traditionel safari. Her har du fornemmelsen af at være rejst tilbage i tiden. Lodgen er nemlig indrettet på en original farm fra 20'ernes Transvaal-provins i luksuriøse omgivelser. Du får frokosten serveret i haven, nyder udsigten til den uspolerede natur og tager en dukkert i den store udendørs swimmingpool. Kirkmans Camp ligger i Sabi Sand Game Reserve i den nordøstlige del af Sydafrika. Her ser du morgensolen stå op, mens du oplever det spændende dyreliv på safari i åben jeep eller til fods med dygtige guider. Sabi Sand Game Reserve er verdenskendt som det absolut bedste sted at opleve The Big Five, især den sky leopard. Reservatet støder op til en af verdens største safariparker, Kruger Nationalpark. Og de mange dyr gør, at du er sikker på at få en uforglemmelig naturoplevelse.